En multimand fylder rundt. Leif Sylvester. Drengen fra Stenbroen. En rebel, der kan skrive sanger, skuespiller, musiker og billedkunstner på visitkortet. Autodidakt naturligvis. Hans farver og hans spræl og hans figurer. Nu bliver han hyldet i den etablerede kunstverden. Kunstmuseet Sophienholm i Lyngby fejrer Leif Sylvester Petersens 70-års fødselsdag med en stor særudstilling. Sophienholm synes jeg altid har stået sådan for en... Det var lidt af drømmen, ikke? 90 af malerens nyere malerier afslører en farveglad kunstner. Og motiverne er ikke til at tage fejl af. Små mennesker, der tilsyneladende er overset, som måske er lidt skæve og lidt akavet, og som han maler med stor kærlighed. Det der hedder bare, der er uddeling af omsorg. Så de står i række alt dårerne. Der er åbenbart en eller anden pige, der ikke har taget sig af dem nok. Leif Sylvester har altid følt sig skæv, lige fra da han var en fødsel. En gang sendte han en tegning ind til datidens populære radioprogram, Halli Hallo. Tegningen vandt og blev, som præmie, beskrevet højt for lytterne. Og i forgrunden her, der har vi jo fire næger, der danser, og hytterne bagved os, se fuglene i træerne. Men den pavestolte Leif Sylvester mødte ingen ros, hverken i gaden eller i hjemmet. Ja, det er godt, min dreng. Se nu heller og lære at lægge de to tal sammen der, ikke? Heller ikke de senere håndværkerkollegaer bifaldt den nu uddannede tømrers kunstinteresse. Og en tur til Paris gjorde ham bestemt ikke mere populær. Paris og kunstmand, hvad fanden? Det er ikke sådan noget, altså, og kultur, det er ikke sådan noget, man smager på møblerne, hva'? Men kunstnernes efterårsudstilling i 1969 vendte op og ned på alt. Leif Sylvester blev endelig optaget på udstillingen efter gentagne forsøg. Det etablerede selvhøjtidelige kunstnermiljø skuffede ham i midlertid. Han holdt dog sin mund, når kunstnerne holdt møde. Jeg sagde sgu ikke noget, jeg var skide generet. Men det behøvede Leif Sylvester heller ikke. For der stod en oprører på første række og pegede fingre af kunsteliten. En herre ved navn Erik Clausen, der stillede spørgsmål. Hvorfor snakker vi om det der? Hvorfor snakker vi ikke om visioner? Og det var det også, jeg var kommet for at kunne bruge. Vi ville have noget af, ikke? Jeg var virkelig understimuleret, som tømmer bare at sidde ude i skuerne og hørt på deres dårlige vildheder, ikke? Dagen efter, så kørte jeg ud til ham og ringede på og sagde, det var sgu meget godt, det du snakkede om i går der. Det er jo sådan, jeg også har det. Under navnet Clausen og Petersen begyndte de at udstille og optræde i gaderne. Samfundssatire blev pakket ind i gadeteater, gadecirkus og dyrehavsbakkegøjl og sendt ud i folkehøjde. Vi ville gerne kæmpe imod kedsommeligheden, det humørforladte, det selvhøjtidelige. Vi ville lave om på kulturpolitikken, det var det egentlige formål. Men det endte med, at vi bare blev kendte selv, altså. Leif Sylvesters folkelige gennembrud kom med filmen Midt om natten. Siden kunne danskerne opleve ham på skærmen i mange forskellige roller. Lige fra bums i filmen Mig og Mamma Mia til garagemester i tv-serien Taxa. Jeg har som instruktør virkelig nyt at arbejde med Leif. Han kan udtrykke så meget. Det er jo sket. Det er jo sjovt at lave de der, for så får du lov til at spille et andet menneske. En sammensat personlighed, udstyret med mange talenter, har givet hovedpersonen selv mange glæder. Men hvor han som skuespiller fik kontant afregning for eventuelle fejl, så er det anderledes med maleriet. Der kan man gå derhjemme i ensomhed i atelieret og male og male og male. Og først nu, når jeg hænger det op, og folk kommer ind, står man til øretæven, ikke? Men Leif Sylvester har, ifølge museumsdirektøren, intet at frygte. Det er ikke bare, man siger, det er en masse farver og sådan noget. Der er virkelig også nogle dybder i det. Det er billedkunsten, der optager multikunstneren på hans sene dage. De der sorte rammer, som jeg har bestilt der, de virkede for tungt. Han har svinget malerpensler de sidste 2 år, for at nå op på de godt 90 malerier, der nu dækker Sophienholms hvide vægge med et væld af farver. Og selvom Leif Sylvester for længst har lagt det samfundssatiriske gadeteater bag sig, så sniger der sig alligevel samfundskritik ind i hans malerier. Det hedder dukkefører på skideren, fordi fuglen er død. De her skæve figurer, hvorfor er de vigtige i dag? Jamen altså, vi er jo alle sammen nogle skæve skønheder. Der er jo ikke nogen, der er perfekte. Det er min slags barbitone. De har i hvert fald store øjne og godt med silikone i læberne, ikke?
et ydre for dig, og så siger jeg, nu gider jeg sgu ikke bevise mere, nu gør jeg det bare. Nu ved du kan. Ja,